tager vi og låder den der på. Nu låder vi. Så låder vi. Kan jeg se her? Nu låder jeg. Nu låder vi. Så er det så helt vildt. Kan du så holde dit sprog fint? Nej. Nej, der er ikke masser. Det er fint at holde mund. Tak. Sådan der. Det er lidt så sjovt. Det er lidt så sjovt, når man gør sådan noget. Det er lidt så sjovt. Kan du afisolere? Ja. Det vil du gerne. Det er et samme stykke? Ja. Sæt et stille. Okay. Jeg husker, der var sådan en hul, der gik hele vejen ned. Så den der dims, ikke en plastikstam, drøm ind, og skete ligesom, og så fandt den ud længere ned. Jeg må også vælge med at falde på gulvet. Vi vil lige være her succes. Vi er bare lidt trætte, fordi klokken er sådan omkring 8. Jeg håber ikke, at jeg falder igen. Sådan der skal vi se en gang her. Nu burde den altså virke. Men det gør den altså lige før, ikke? Nu kan den slukke op! Yes! Så nu skal du holde den med den hånd og holde den røde der. Sådan der. Du må ikke ryste i det. Jeg må ikke skubbe det på. Kan jeg undgå det? At ryste på hånden? Altså, det er ret uhyggeligt. Hvis du tager nogle dybe indåndinger. Træk vejret ind i næsen i det. Nej, det er ikke næsen i det. Så er det lige koncentration, ikke? Ja. Ja, der er sådan ret meget masse på det her. Hvad så, Jemma? Skal du prøve at tænde den første gang? Nej, Ede skal! Ja, Ede skal! Du hende har holdt den! Jemma, du må godt! Jeg har slet ikke gjort noget, der altså, jeg... Ede gør det. Nej, Jemma, han må godt. Kom jeg kan godt se det. Godt. Er I klar? Ja, nu trykker jeg ind! Nu trykker jeg ind! Ja, jeg må også prøve! Skal jeg sætte dig også til? Det virker! Nu har vi kontakt! Ja. Der er så meget lys. Nå ja, så kan jeg lige fortælle en gammel historie. Den der kontakt, den har jeg sat på. Og nu er det sådan, så, det er fordi den, der normalt var der ikke nogen. Så bor jeg hul i det, så satte jeg den her kontakt på. Og normalt er det sådan i Danmark, når man trykker ned, så den tændt, og når man trykker op, så den slukket. Jeg kom til at vende den forkert. Jeg skilte det hele ad igen og samlede den igen. Og vendte den rigtigt. For jeg kunne ikke holde ud, hvis ikke det var, den virkede. Jeg vil lige fortælle, hvad det er, det derovre. Det er en lodkop. Det er transformatoren til lodkoppen. Hvorfor skal den have en transformator? Ja, den kan ikke tage 220 volt direkte. Den skal have jævnstrøm. Og jævnstrøm, det er ligesom i et batteri? Ja, den skal have mindre volt. Den skal have 12 volt, ikke? Okay, fordi den skal have mindre volt. Okay. Ja, det er transformatoren. Ja. Så den ville, nu er der to lamper. Hey, den ville to. Bare eksplodere, hvis den fik 220. Så kan vi se, at de kan lyse begge to. Har du set det? Se, de kan lyse begge to. Samtidig. Emil, så nok er der. Og lidt, jeg går lige nær tæt på her. De første forsøg. Se, så kan man tænde den lille. Og den. Den er lille lys. Det er lyset sværere på den lille, når man den... Nå, men skal du prøve at lade? Nej. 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 Det tør vi ikke. Prøv at gøre det en gang, der må du fik et stik. Jeg skal lige dreje den så par imod. Ja. Hvad er det, du gør, når du holder med fingrene derovre til venstre? Jeg tager fra modstanden og... Nej, det er, man putter dem sammen her. Det er bare en primitiv kontakt. Ja, det er bare en modstand og en lysstyrs. Er det en modstand og en lysstyr? Ja, det er modstanden. Ja. Og det er lysstuen. Ja. Nej, den der lysstue.
Jamen altså, det er pinden til historien, ikke? Ja. Ja, det er bare elektrisk forbindelse, ikke? Det er jo bare en, det er bare en primitiv kontakt, det her. Okay, jamen det er så fint. Tak.